lov at skyde ham. Okay. B. Også to. Rush B. Jamen, det var bare os to. Prøv at vi counter. Ja. Åh, oh, ja. Okay. Jeg sidder nede i wall. Hvis du holder lastbil, så skal jeg ikke sidde i wall. Så kan jeg sidde her. Deploying flashbang. Hvis jeg der kommer ind. Åh, okay, du holder. Du holder dem. Okay. Så crouch. Hvor må du gøre sidst? 2A. Jeg rotater til A. Ja. Rotate til A. Ja, de planter. Hvorfor skal mit hak? Det er da helt uretfærdigt. Jeg fik to kills. Jeg fik ingen. Nej! Hvorfor er det, det skal hak for mig? Jeg trykker på den ene gang, men jeg får den anden. For kæft. Jeg fik en SSG. Au! Han stak mig. Jeg sidder altså af. Okay, hold I got one for B. Det var dig, jeg sagde det til. Forbi mig i hvert fald. Jamen han blev jo dernede. Jeg går efter ham. Det er ham der er tilbage. Han er plantet B alene. Jeg tager ham med ham. Using
Dæk mig. Okay, der er en, der smukkede mig. Lækkert. Der er en, der smukkede mig. Det er mig. Og var det dig, der smukkede mig? Ja. Thank you. Det var nemlig en smart smoke, den der. Jeg gør det i mig smoke. Ja. Kan du sige? Jeg tænkte, det var et... Jeg ser lige, hvad der sker her. Okay, vi er 4 A, du går B. Deploying flashbang. I rotate to middle. Okay, jeg skal det. Den ser lidt. Så kan jeg gå ned her. Grenade out. Throwing a grenade. Og tage ham. Har I noget ved jer? Ja. Jeg har bomben på B. Jeg dækker bomben. Jeg har skudt en i ryggen her. Ja. Hej bum, har du bum? Jeg dækker bumpen. Hvor er den? Den ligger lige der bagved dig, der. Ja, okay. Only one guy left. Only one guy left. Se bare hvor dum han er. Egentlig der hvor han er. De har sat ham til at safe. Det tror jeg også. Fordi at de vidste godt han ikke. Oh, han kom. Han har skudt mig. Hvem er det, der skyder efter mig? Deploying flashbang. Grenade out. Throwing flashbang. Ja, jeg så godt, du kom. Du kan godt holde B eller miste. Okay, vi er 2 mod 1. Jeg så ham. Okay, der er en, der skyder efter os. Det er en af vores egen. Ja. Idiot, mand. Jeg kan godt forstå, når de tager kniven frem og skærer en kylling. Fordi det er meget sjovt, fordi de springer i luften, kyllingerne. Men ellers, okay, vi har allerede taget 2. Det er dig, der har moloet. Ja. Okay. Tilbage til dig. Har du hørt noget?
Okay, han er alene. Nu går jeg, nu begynder jeg bare at clear. Okay, de fandt ham. Det er en meget god idé der. Men hold kæft, ham der. Skal lige, hvis han gør det igen, skal jeg så lige sige stop shooting. Men jeg er ikke blevet ramt endnu, men han skyder der efter os. Ja. Nej, han skyder den der potteplant. Move! Stop shooting! Ja, jeg kan godt skyde den der, men han vil hele tiden skyde den potteplant der. Throwing flashbang. I rotate to middle. Det var mig. Okay. Rotate. Hey. Jeg har headshotet ham. Åh, helvede. Diffuser. Diffusing. Som jeg ikke diffuser. Nej, jeg kommer til at slippe. Nej. Smoker mig. De er alle sammen døde. Jeg smoker mig selv, om alle er døde. Jeg bliver sikkert diffuse master eller sådan noget, for jeg har diffuset den næsten alle gange. Nu køber jeg altså lige diffuse. Hvis jeg har holdt B hver gang. De er ikke kommet på B endnu. Og der er to, der er livet, er der ikke? Jeg sætter mig ned til midt. Jeg sætter mig ned til midt og er klar til at rotate. Jeg sætter mig sådan cirka midt. Åh, lækker molo. Okay, jeg kan høre det. I rotate to middle. Flashbang. Så er der en bot tilbage. Jeg ved alle sammen, hvor dumme bots er. Ja, vi ved alle sammen, hvor dumme bots er. Har du set en? Nej. Fordi jeg var en af mine mates, der skød. Jeg clear altså lige hurtigt. Du er bare klar derom, eller hvad? Incendiary out. Jeg har ikke set ham. Hvor fanden gemmer han sig? Han gemmer sig godt. Okay, han gemmer sig herovre. Så rammer han en af os andre, ikke også, og så er det ikke så skidt. Ja, fordi han skød lige foran mig, da han skød noget i stykker på en kniv i stedet for. Jeg holder heroppe. Nej, deroppe. Det var en deroppe. Jeg har skadet ham 26. Der sidder en op, der kommer i hus. Er klar? Ja, vi har jo ikke nogen bot med, jeg lige kan lave mig om til, så jeg holder bare op. Grenade. Nej, hvad er det? Ja. Du er alene mod en. Og vi er to mod en. Rush ham. Og en dag jeg kommer derop. Du går bare derover. Og så går man op på bilen.
måske dernede. Jeg gælder på, at han sidder dernede. Tunnelen. Counter-terrorists win. Okay, der er ikke mange runder endnu. Okay, dem... de har tre bots nu! Vi ender med at spille kun mod bots. Jeg håber, de bliver bandet længe. For at leave deres teammates. Det har vi mest end aldrig gjort. Lige meget hvor ringe det så ser ud af. Åh, jo jo. Deploying flashbang. Jeg har AB. Deploying flashbang. Throwing fire. Det var dig, jeg blev lige. Holder du der, så går jeg lige midt, tror jeg. Han fik mig lige i hovedet. B. Bomb has been planted. Nej, jeg kunne ikke no-scope. Skynd dig at fortælle, at der er på B. Nå. B. Fordi jeg ville kaste en brandbombe op i hovedet af ham. Jeg skulle bare have skudt i stedet for. Jamen, jeg vidste ikke, han kom. Ej, hold min. Come on, chop. Okay, jeg er grønt, fordi han er dum pop, så er han i ryggen af mig. Okay, jeg har råd til dig. Throwing flashbang. Jeg bliver bare ved med at dække det vindue der, er det ikke det, jeg planer? Jo. Oh, damn! Han løb lige ud fra der, og så tog jeg ham bare, mens han løb. I var to, der tog ham. Ja, men jeg tog ham. Altså, han havde skadet ham, men jeg tog ham. Det gør jeg også nu. Okay. Rotator. Jeg holder pallets. En op pallets. Har du skudt ham? Ja, jeg har skudt. Han fik fandme mig, dumme svin. Okay, jeg tog den ene med håndpistol. Det er sådan ikke et alt for godt tegn, når man tager med håndpistol. Så man skal ikke have planted. I rotate. Og du død? Ja. I4 kom du... Hvorfor løber du ham her på A? Der er sgu da en, der er nødt til at skinne på sitet. Ja, jeg er på vej. Jeg så... Diffusing. Win. jeg får så meget diffuse master. Jeg ved, ellers får jeg ninja, for jeg æder med mig skåret meget rum. Diffuse kan det godt. I go me. Let's give it to the boy. Oh, I go A.
holder Pallas. Nå, okay, du går derop. Så holder jeg dør. Der kommer en! Vi har bomben, har vi ikke? Den ligger lige hen i døren, hen. Ja. Yep. Jeg kan simpelthen ikke komme op ad den trap her. Du skal gå lige op, at du ikke skæv. Ja, sådan når jeg går op her. Jeg skal vel op og til siden. Du skal gå... Du går jo også skæv op på den. Jamen, når jeg går lige op. Most valuable. Jeg troede så meget. Jeg kom rang 20.